Jeg hedder Mille Dinesen, jeg er skuespiller, og jeg er ambassadør for Retouch. For mange år siden forberedte jeg mig utrolig meget med at være i panik over, hvad skal jeg have på? Hvordan skal det være? Jeg skal sikkert spise grønne juicer i en uge. Den bedste måde, jeg gør mig klar, det er ved altid at være klar. Altså forstået på den måde, at jeg, ligesom, jeg lever et sundt liv. Jeg går op i at få trænet og få sovet og få spist ordentligt. Og går også op i, at mit hår ser ordentligt ud, og jeg har en flot hud. Og egentlig synes jeg sådan overordnet, at hvis jeg har det godt indeni, så har jeg det, så tror jeg på, at det også stråler igennem. Men det er klart, at man godt kan, altså jeg har også, nu er jeg 48, så jeg får selvfølgelig også lidt hjælp op, og er jo blevet utrolig glad for Retouch, fordi at det er et sted, hvor jeg ligesom føler mig tryg. Det er utrolig vigtigt, og det er også vigtigt, at jeg føler, at de forstår, hvad jeg mener, om man så må sige. Nu, jeg er skuespiller, jeg skal ikke have lavet alle mulige vilde ting, som gør, at man ikke kan kende mig, eller ikke kan bruge mit ansigt, eller hvad man skal sige. Jeg kan egentlig bedre lide at få de behandlinger, hvor jeg kommer til at se, altså hvor jeg er mig, men jeg kommer til at se frisk ud. Jeg har lige fået en laserbehandling, som jeg simpelthen var så glad for, fordi det ligesom fjerner den der sådan røde ting, så jeg ikke behøver at have så meget makeup på. Altså, så jeg vil egentlig sige, at der, hvor jeg sådan godt kan lide at få en hjælpende hånd, det er til at komme til at se frisk ud, men være mig. Bare friske Mille. Jeg vil til hver en tid anbefale Retouch, fordi jeg synes, de har det dejlige sted at komme. Jeg føler mig tryg, og jeg føler, at jeg bliver hørt og forstået. Punktum.